Tidligt forår i Vadehavet. Bramgæssene er her allerede. Det er nu, de skal tanke op til rejsen nordpå. Gravænderne er her også. De samles i store flokke i den nordlige del af Hobugt. De æder og æder. Vadehavet er en næsten uudtømmelig kilde fyldt med føde. I den sydlige del af Nationalpark Vadehavet samles store flokke af viber. Nogle bliver i området og yngler, andre tager nordpå. Det er også i marts, at klyderne kommer fra vinterkvartererne i Portugal og Vestfrankrig. De fleste bliver i Vadehavet og yngler. På en eng ned til vandet har 2 grågæs bestemt at yngle. Gasen kigger vagtsomt op hver 10. sekund. En vibehan tager bad, inden den beslutter at gøre kur til en hund. Hverken for viber eller gæs er det imidlertid let at få unger på vingerne. Fire væsentlige prædatorer i det åbne landskab her, og i forhold til de jordrugende fugle, det er ræv, det er mårhund, det er mink og det er krage. 2 af arterne er hjemmehørende, det vil sige, at de er en del af vores naturlige fuglefauna og dyrefauna, nemlig ræven og kragen, mens de 2 andre er invasive, det vil sige, at de hører ikke hjemme her. De er slæbt ind af mennesker til Europa, og således også til området her. Det er mårhund og mink. De 4 arter prøver vi at regulere i nogle særligt vigtige områder for de jordrugende fugle i Vadehavet. Det gør vi simpelthen sammen med en gruppe af frivillige jægere, som vi har tilknyttet vores prædationsprojekt. Hvis ikke der bliver reguleret rovdyr i området, så kan en bestand af ræv og mårhund stort set fjerne alle reder og unger fra et område som det her. Giuke Dahl Kretsma er en af de jægere, der er med til at regulere rovdyr. Sådan. Det er godt det der. Alle arter er gået tilbage i stor stil indtil for få år siden, hvor projektet herude det startede. Man har faktisk regnet på, at sådan et rævepar med en 4-5 hvalpe i graven, de spiser 1 ton kød om året, eller på en sæson. Af det ton kød, en rævefamilie spiser, består halvdelen af fugle og æg. Hættemågerne her ved Sneum Digesø har dannet koloni på en ø for at beskytte sig mod rovdyrene. Her er skabt en stor sø i forbindelse med forstærkningen af havdiget, Garm-Tjæreborg-diget. Og da man skulle bruge noget råstof til det dige, noget klæ til at lægge som yderbeklædning på diget, så gravede man en sø herinde bag ved diget i engene, som ikke bare blev et hul i jorden, men som blev en sø med forskellige vanddybder og med et varieret bredforløb, og frem for alt med flere øer anlagt i søen fra starten. På trods af øerne fik mågerne i 2024 kun ganske få unger på vingerne. 1 eller flere rovdyr havde slået sig ned på stedet. På Fanø er kragen et stort problem for de jordrugende fugle. Erik Nielsen er en af de frivillige, der driver kragejagt. Og med 30 meters radius, så skal der ikke meget til, for at det går galt. Det er ikke nogen let jagt. Ofte må Erik Nielsen vende hjem uden bytte.
Men sådan er det ikke i dag. Ja, rapport. En krage bliver det til. Godt. Kom her. Kom. Mårhundejægeren her hedder også Erik Nielsen. Jagten på mårhunde er natjagt. Det er der, hvor dyrene er aktive. Og jeg tænder fra lysforstærkeren, og mårhunden den er lige midt i mit kikkert, og så afgiver jeg et skud, og den er bare færdig. Så det var jo alle tider. Og har 4 kameraer og 3 skydehus, som man tager og har stående rundt omkring og flyttet dem efter, hvis det hvor der er mårhunde. Og mårhunden, den skal bare væk, for den støvsuger jo terræn, også med jagte. Og for det er jo sådan, at de kommer der med 8, 10, 11 valpe, så er der nok ikke ret meget, der får lov at gå forbi. Så det er jo fugleredder og kriblekrabler, tusser, jeg tror, de spiser alt. En anden ting, vi arbejder med i Nationalpark Vadehavet, det er jo også at lave deciderede indhegninger til kystfuglene, hvor ræv og mårhund og mink, mår, andre firbenede prædatorer, firbenede rovdyr, ikke kan komme ind, og ej heller mennesket. Kim Fischer står for opsætningen af kystfuglehegn på Fanø. Jamen, ræven er den alt afgørende faktor for især kystruende fugle på Fanø. De blev indført rævene af tyskere i 1945. Da de så tog hjem, så løslod de rævene som sådan en fin gestus. Nu skulle de have lov til at have deres frihed. Men desværre var Fanø jo dengang hjemsted for de største fuglekolonier overhovedet i Danmark. Og det fik jo enden i løbet af nogle ganske få år. Men i forbindelse med, at masseturismen rigtig vinder indpas, og vi får de meget store sommerhusområder, og det bliver plantet til og lavet rigtig rævevenligt hele landskabet, så eksploderer bestanden til flere hundrede ræve, som vi har nu. Og det betyder, at alt bliver nærmest rensamlet. Vi kommer ned på ganske få par af de forskellige kystfugle, altså klyde, strandskade, vibe, stor præstekrave, hvidbrystet præstekrave og terner, de kom helt i bund. En af de arter, der har haft glæde af indhegningerne, er hvidbrystet præstekrave. Blandt andet på grund af de indhegninger er bestanden jo steget de senere år. Og der har vi oplevet de sidste par år, at der er op mod 55 par inde i en relativt lille indhegning. Altså de yngler nærmest koloniagtigt inde i indhegningen. Og der er faktisk flere par nu i den indhegning, end der var for nogle år siden i hele Danmark, altså i hele Vadehavet. Ræven spillede også en hovedrolle, da bestanden af skestorke blev udryddet på Vadehavsøen Langli. På grund af corona kunne den årlige rævejagt ikke gennemføres, og en rævefamilie slog sig ned på øen. Det gik hårdt ud over skestorken. I regi af prædationsprojektet, så jager vi prædatorerne, og vi fanger dem. Fanger prædatorer og afliver dem. Her har vi en af de her 9 rørfælder, vi har sat op i det her prædationsprojekt. Man kan få lov til at bruge dem, når der er mårhund i området. Hele ideen i det her system, det er, at vi prøver at lokke dyrene til at gå igennem. Og de her betonrør, de har en diameter 25 cm, det er ligesom en kunstgrav. Vi har så fået lov til i en periode her, det her januar, februar, halvdelen af marts, til at tage ræv ud. Og fordelen med det her rørsystem frem for alle de her trådfælder, vi bruger, det er jo, at inden for 12 timer, så skal dyrene være lukket fri eller aflivet. Heri der kan vi lukke dyret ud, uden det har skader. Hvis der står en almindelig trådfælde, så typisk så vil man se, at hjørnetænderne de kan være knækket, poterne de er revet i stykker, og dyrene bløder. På flere punkter går det fremad. For eksempel er minken et klart aftagende problem efter en systematisk jagt med fælder. Fra naturens side af, så er det sådan, at en mink, den vil altid hoppe op på den her flåde, og så går den her ind. Og så bliver den aflivet ind i den her kasse, som virker som en overdimensioneret rotfælde faktisk. En mink, den har i et åløb, der har den cirka 2 kilometer, hvor det er dens område, hvor den færdes. Så hvis man sætter sådan en fælde med 2 kilometers mellemrum, så kan man faktisk holde åløbet fri for mink. Sidste år fangede jeg 6 mink i de her fælder.
For 8-9 år siden fangede vi cirka det dobbelt per år. Og det betyder jo altså, at man på det reguleringshold, der dækker Mandø for eksempel, der skal man altså holde gejsten op, fordi udbyttet af, den jagtlige indsats i det her reguleringsarbejde bliver mindre og mindre. Hvad er det, mårhunden? Det er samme sted jo. Jamen, er det egentlig diget? Ja. Mårhunderegulering på Mandø. Mårhunden er her. Det vidner dens efterladenskaber om. Jægerne bruger det meste af en dag på at finde mårhundene på øen. Hunde sendes ned i de grave, der er. Men uden resultat. Mårhunde kan være ekstremt svære at finde. Her er tyske dronebilleder lavet med et varmefølsomt kamera, og sådan ser det ud med det blotte øje. Hvert år skydes der 10.000 mårhunde i Slesvig-Holsten. Her forsøger nogle af dem at krydse grænsen til Danmark over vildsvinehegnet. Og der er det altså vigtigt, at hvis vi vil hjælpe de jordrugende fugle på sigt, så er man nødt til at holde indsatsen ved lige og ikke opgive undervejs. Mårhunden, der fanges her, er en GPS-mårhund. Den blev sluppet ud på Mandø, hvor den skulle afsløre, hvor øens andre mårhunde holder til. Men den stak af til fastlandet. Nu bliver den fanget igen ved Ribe Østerå. Nu var det jo ikke meningen, at Kret skulle være rendt til fastlandet. Det var meningen, at den skulle have arbejdet på Mandø, blevet på Mandø, fanget mårhunden, jeg har kørt derover en gang, fanget dem begge to, aflevet den vilde og taget de uders med mig. For gæstene her lykkes det ikke at få unger på vingerne. Ræve og mårhunde færdes hver nat og nogle gange også om dagen i det område, hvor de yngler. Men i en nærliggende grusgrav, hvor der stadigvæk graves og er uro hele tiden, bliver der produceret masser af gæslinger. Blandt de glædelige nyheder er også, at brugshønsene igen er rykket ind i Margrethe-kogen i større antal. Antallet af ynglende engfugle er steget. Vi kan se, at engfuglene ligger derude i landskabet. Viberne ligger og ruger, rødben ligger og ruger, og frem for alt også klyder for eksempel ligger og ruger. Men samtidig så kan man altså godt finde spor efter ræv, fordi vi udrydder ikke prædatorerne. Vi begrænser antallet gennem den regulering, der sker, og derved så mindsker vi prædationen på de der arter af jordrugende fugle og giver dem bedre chance for at få en god ynglesucces.